Tribadernes nat. Men livet, hvad er det? Er det noget, vi selv iscenesætter? Hvor meget ansvar har man selv til sit eget liv? Altså, Strindberg er jo tit forvirret af, om man kan være forvirret, når man læser over, om Gud iscenesætter de her konflikter, for at have noget at skrive om. Tribadernes nat, tribadernes nat, nat, tribadernes. Udspillet af P.U. Engqvist. Man kan ligesom se det udefra, mens man er i det. Det er ikke særlig rart. Men du har kæft dig ild i lortet. Det er skide godt spillet, det. Ja, jeg vil ikke! Kaster med lortet! Ja! Er det godt, ikke? Er det noget, jeg selv skaber for at få konflikter og drama til min tilværelse eller hvad? Med Strindberg, der kan man altså blive totalt forvirret. Man skal se meget, før ørerne falder af. Høre. Hvad? Høre. Ja. Ja, høre. Man skal se meget, før ørerne falder af. Ja. Nej. Høre. Ja. Altså høre. Med ørerne, se med øjnene, ikke? Du susker med dit sprog, siger jeg. Du ligner også mere en finde, end jeg. Nej, jeg ligner mere en dame. Finde. Nå, en finde, synes du, jeg ligner en finde. Ja, det er jeg og fem brødre. Jeg er fuldstændig relateret. Nej, se nu der. Var det min? Se min drøm. Hvis jeg fornemmer under prøveforløbet, at det kommer til at bruge dig bedre, så bliver du bare måler, ikke? Og det kan være tre dage. Jeg skal op i hjælpen. Er noget, jeg misforstået? Men det er forkert. Prøv at give mig nogle brød, starter. Jo. Svaret er, hvordan starter vi? Starter for en halv time siden. Jamen, hvis vi ikke kan se, så er den prøve. Du er ikke så dum endda. Nå. Du er ikke så dum endda.